Er I klar? Så er det jeres nu. Ej, det er godt nok Futte. Det er sgu da godt nok Futte. Futte, han er ikke tilfreds. Futte er ikke tilfreds. Futte er ikke tilfreds. Kom nu! Sha-la-la-la-la. Ej, la-la-la-la. Nej. Så må vi have noget konkurrence til. Vi har hørt, at konkurrence det højner effektivitet og produktiv indsats. Så vi laver en konkurrence, klar? Vi laver 2 hold, og vi laver en skillelinje her. Ja. Og vi går lige igennem her. Jeg kan lige så godt sige, at der er øget grænsekontrol. Så der er ikke noget med bare lige at krydse over her. Og så har vi herovre, der har vi hold 1. Og herovre, der har vi så hold 3. Nej, 2. Bare for at gøre det nemt. Er I klar? Og nu er der selvfølgelig store forventninger. Så kører det til Poul efter med nummerne. Jeg skal nok. Nu spiller vi lidt igen, og så skal jeg nok pege. Og så forventer jeg jo lige, at I giver den skalle. Er I klar? Ja.